Velkommen. Det er i dag, vi starter med at gå i gang med vores nye øl, en gastroøl. Det er et samarbejde med Mikus Eriksens Bryghus i Ringkøbing. Det bliver en nordisk pilsner, og det bliver vores helt egen udviklet øl. I samarbejde med Martin, som der er brygmester, der har vi udviklet en opskrift. Vi har gennemgået og fundet nogle forskellige spændende ting, og en af ingredienserne, det bliver hyben ud fra Gjelløje. Ja, dem har vi plukket ud fra Gjelløje, som Thomas fortæller, og de har stået i strandkanten derude. Vi plukker dem i oktober måned, og så tager dem med hjem og renser dem og befrier dem fra kerner. Skærer dem i små stykker, og så ligger de så i en 4 døgn i sukker. Ud af 10 kilo hyben, der bliver kun 3 liter koncentreret hybens sirup, som vi skal bruge i øllet. Så jeg synes, vi skal prøve at koge dem op, Thomas. Ja. Og så koger vi en 3 timer, og så bliver det en fantastisk flot hybens sirup ud af det. Okay. Og se den flot farve. Grøn, rød og gul. Det giver den her sure bitter og ligesom det søde i øl, og det er det, vi skal frembringe. Det er op i en flot gylden pilsner. Det bliver rigtig. Så Thomas, vi prøver at koge det op, og så ses vi i Ringkøbing. Vi ses i Ringkøbing.